fordi det betyder meget, hvis der er spillet uafgjort her. Men hvad er det her? Allan Ravn? Yes! Det er et forrygende mål, det der. Manden, der har slidt og slidt for at dæmme op for Bayern Münchens midtbanebølge. Nu tager han chancen, går selv i dybden, og så sætter han bolden helt op i målhjørnet. Allan Ravn, hans første Europacup-mål i hans 21. Europa-pokal.